Vores sanser er formet gennem tusindvis af års evolution. For urmennesket handlede det om at aflæse omgivelserne. Er jeg tryg? Kan jeg hvile her? Forskning peger på, at vi stadig reagerer positivt på farver, der forbindes med vores oprindelige naturlige miljøer. Den viden har været udgangspunktet for denne kollektion, specielt udviklet til sundheds- og plejemiljøer, hvor trivsel, ro og healing er afgørende. Som adfærdsforsker og designer med afsæt i antropologi, har jeg undersøgt, hvordan mennesker intuitivt reagerer på farver. Med det resultat, at jeg har skabt 5 grundfarver, som derefter nøje er sammensat og kurateret ind i en helhed i Cura-Care-kollektionen. Farver, som understøtter ro og velvære. Jeg holder af at arbejde med læderet som materiale. Læderet er et levende naturmateriale med sin egen karakter. Noget, der skaber genklang i det oprindelige menneske. Hver farve får en helt særlig dybde, når den møder læderets naturlige struktur. Lyset spiller forskelligt i overfladen, og farverne får liv. Læderet er et naturligt og upcyclet materiale. Et materiale, som mange forbinder med komfort og varme. Cura-Care skaber en forbindelse mellem det kliniske miljø og en mere hjemlig følelse. Den skaber en naturlig og behagelig oplevelse for patienter, pårørende og personale. Og noget, jeg synes, der er helt særligt, er, at den kan rengøres med almindelige rengøringsmidler, der anvendes i sundhedssektoren, i et naturligt materiale med en lang holdbarhed. Så målet er at skabe en kollektion, der forener menneskelig omsorg, æstetik og holdbarhed.